Hej. I dag skal vi spille noget cage-klikker. Det er næsten ligesom Counter-Strike, bare hvor at du skal klikke. Jeg ved ikke helt, om I til at kunne lide den video, men jeg skal lige sige til jer, hvis I ser den video her lige nu, så må I gerne smide en kommentar ned i beskrivelsen, hvor der står til lykke. Fordi min far nemlig fødselsdag i dag, og det er så lækkert. I det her handler det sådan mest om, at du skal klikke på pengene, kan du også, og kasserne. Så koster det så penge at åbne kasserne, og så kan du vinde knive og skyder, ligesom Counter-Strike. På en måde, ja. Og nu skal vi se, nu kan vi så se, hvad jeg får her. Wow. Den er intet værd. Men hvis jeg går ind i equipment, så kan I se, at jeg ikke har fået noget items. Men hvis nu jeg går ind i lås der, så er det alle de ting, der er røde. Og så har jeg da masser af knive, selvfølgelig. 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 Og det er faktisk bare det handler om. Så nu kan vi lige åbne en kasse. Og så, hvis du så gør sådan her, så kan du så se, at du kan få en kasse. Og det vælger jeg bare selv. Nu får jeg for eksempel en kvome, den plejer at være rigtig heldig. Så kan jeg gøre sådan her, det koster så 2,5 kr. Så kan jeg use key, så kan jeg vinde noget igen. Og det er sådan, hvad det spil handler om. Og jeg kommer til at tale meget i de her videoer, jeg er ret sikker på. Så det bliver bare mega fedt. Tror jeg. Oh my god. Og nej, du får mig i rigtig CSGO, eller Counter-Strike, som også nogle gange kalder det. Det får du ikke rigtigt i. Og nu har jeg sådan 240 kroner. Penge, ja. Men det får du ikke sådan rigtigt. Det er kun et spillet her, du får mig. Okay, dem nogle gange. Kun nogle gange, jeg plejer at være heldig. Kun nogle gange. Det er godt. Kom nu, jeg vil gerne have en rød kasse. Dem jeg altid plejer at være uheldige, de er de røde. Kom nu, jeg vil gerne have en agurk, som jeg kalder dem. Jeg kalder dem agurk. Nå, vi fik to af den samme kasse. Okay, ui! Hvorfor? Nå. Oh my god. Det kan forbi og lige der gode nogen. Det er godt. Så længe den er i statsvæk, så er jeg glad. Så går jeg lige herud. Sådan, så kan jeg lige sælge dem her. Så. Sådan. Og sådan fungerer det faktisk bare hele tiden. Frem og tilbage. Og du kan så købe nogle items, der så gør sådan. Achievement kan du også få, er ret sikker på. Det er jo lidt lang tid siden, jeg spiller det. Du kan også få ting, som du kan, sådan, hvis nu vi siger, at du havde en kniv, og den anden havde en kniv, og så vil gerne vil bytte den. Oh my god. Det er mega lidt værd, men det er vildt. Jeg lukker den lige her. Hvor min skønne hende? Hvor er du? Den er lækker. Hvis man ser på alle de her, fordi nogle af de der knive kan godt give rigtig mange penge, så vil jeg nok få mere end 1000. Ja, det er helt vildt. Oh my god. Så kunne jeg godt lide at få en rød kat, ikke? Den er lilla, det er helt fint. Men helt seriøst, det er mega fedt, det der, jeg fik. Kniv altid lidt. Oh my god. Jeg troede lige, jeg var heldig igen. Men så fungerer det. Det er normalt. Oh my god. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det, det er helt vildt. Og det bedste er, det er næsten i begyndelse af videoen. Det er helt vildt. Hold vel. Oh my god.
Break Out. Den første kasse, jeg nogensinde fik. Og den dårligste kasse, jeg nogensinde har fået. Hvis I lige kørte op og ned, det var lige mig, der kom til at gøre noget. Ja. Men ej, det var da også lige i tæerne. Nu får jeg sådan en dårlig skyde. Så er det klart, at jeg sælger dem. Klart! Så er der så mange lyserøde efter hinanden, og så får jeg en blå. Men det er helt fint, en kvunger. Det er min bare bedste ven. Det er helt vildt. Min bedste kasseven. Det er den så ikke alligevel. Oh my god. Nej. Det er sådan noget, jeg altid ønsker mig. Nej, det er ej. Kom så. Rød kasse, rød kasse. Kom så, kom så. Oh. Oh my god. Oh, det kan jeg ikke mene. Lad os prøve. Lad os prøve. Så skal det også bare være en god en. Oh my god. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke mere. Det er ikke nogen gode kasser, jeg får. Jeg er så tæt på. Og så når jeg åbner dem, er jeg så langt fra. Det er irriterende. Jeg fik en agurk. Det er det, jeg kalder kasserne. Jeg kalder dem agurker. Eller jeg kalder kun den der var en gurk. Eller ja. Den kalder for agurk. Det er så smart, synes jeg. Ja. Revolver. Prøv at se, vil I se, hvad man kan få den her? Jeg vil helt vildt gerne have den der. Og den der. Det kan jeg så ikke se. Men den der vil jeg også gerne have. Så jeg køber bare lige penge til dem. Sådan. Jeg åbner først af gurken her. Oj! Så I det. Hvis I ikke gjorde det, så kan I bare spole tilbage igen. Og sådan en revolver. Så er det lækre våben. Kniv, kniv, kniv. Så får han en stat trick. Og den er kun blå. Og den er kun 34. Og det irriterende er, at det er så sjældent, man får de der røde katter. Og så får jeg en dårlig en. Det kan jeg ikke lide, mand. Det kan jeg ikke lide. Det er irriterende. Det der, det var så ikke lige irriterende. Det der, ikke? Det var bare lækker. Kan om, når vi med det samme, så vi ikke ved, at der skal noget uheldigt. Der var lige en rød våben der. Noget rødt. Det kan jeg godt lide at se hver gang. Hver gang. Jeg elsker at se rødt. Især hvis din skyder. Altid. Nå, men ja. Så vi kører bare ud af. Vi tager 4 katter mere. Så. Nu skal vi have en god kasse. God kasse. Kom, kom nu. Oh my god. Det lykkes aldrig. Eller det har det så gjort. Jeg har ikke engang fået en pengekasse endnu. Det er ikke engang. Jeg vil have en pink. En pink kasse. Please. Det var en pink. Nå, men så tager vi lige 3. Hvad kan man sige? 3 kasser, og så kører vi de 3, som vi kan åbne dem. Og så åbner vi. Oh my god. Jeg er altid så tæt på at få de der røde katter, ikke? Så når den lige ud af en sort streg, ikke? Så skal den jo også lige køre videre. I tjerne. Nå. Jeg får kun de dårlige kasser. Dårlige kasser. Dårlige. De er alt for dårlige. Det får jeg. Please noget godt. Jo. Ja. Så fik jeg 2 af dem. Ja. Kom så. Du. Øj, hvor meget det var. Oh my god, kun $1. Og 10. Et eller andet, ja. Nej! Nej! Nej!
Det mener den ikke. Oh my god, jeg troede lige. Ej, hvor er det irriterende. Oh my god. Oh my god. 517. Det var meningen, at jeg lige skulle se mit ansigt, fordi at jeg blev sgu hamrende klog. 517 kroner hver. Det er vildt. Nå. Ja. Det kan jeg ikke mere, mand. Vi skal bare passe på, at jeg ikke sælger det. Sådan. Og derovre. Så. To knive. På én video. Det er lækkert. Og derfor vil jeg sige, godt nytår og glædelig jul. Og skriv, hvis der skal komme mere noget caves-klikker. Det kunne være fedt, hvis I skriver tillykke. Husk det. Så derfor vil jeg sige hej, glædelig jul og godt nytår, som jeg sagde lige før. Ses og god dag. Hej.